Nå, du er dejligt pessimistisk. Nej, det er Ja. jeg ikke. Jeg vil bare sige, lad os Mm. bare lige se, hvad vi har hentet. Vi har hentet en målmand. Ja, ja. Det var fucking mandatory. Det skulle bare Ja. ske. Der er jo ikke noget der. Mm. Det skulle der hentes en målmand. Det har vi gjort, og vi har hentet en ordentlig målmand. Men det får der altså ikke en skid point for. Den giver 0 point. Den. Jamen, jeg synes, det er en flot etter. Nå, du er dejligt pessimistisk. Nej, det Ja. er jeg ikke. Jeg vil bare sige, lad os Mm. bare lige se, hvad vi har hentet. Vi har hentet en målmand. Ja, ja. Det var fucking mandatory. Det skulle bare Ja. ske. Der er jo ikke noget der. Mm. Det skulle der hentes en målmand. Det har vi gjort, og vi har hentet en ordentlig målmand. Men det får der altså ikke en skid point for. Den giver 0 point, den der, ikke? Ja, Men Pelle, ja. men nu har vi så også fundet en målmand, der kan tage med hænder, trods alt. Ja, og det er da Så det er jo dejligt, en men god det har vi jo målmand. sjovt nok haft tradition for at kunne finde i FC København i rigtig mange år. Og i rigtig mange omgange. Altså, Ja, ja. så det får du ikke nogen point for. Du får ingen point for at hente en Okay. målmand. Så får du et Okay. halvt point for vores ven Mokoko. Nej, du får Ja. 2 point for Mokoko, og så får du en -1 for at ikke kunne erstatte, eller for at hente en Superliga-spiller, Mads Emil. Og så skal der altså -5 for at lade Froholt gå til den helt latterlige pris. For så det kan ikke snige så meget op til meget mere end et 1-tal, det må jeg sige. Og jeg vil gerne høre dig modargumentere, fordi jeg synes, det er svært at finde på rigtig gode argumenter. Jeg vil sige, Thomas giver den at vi også en får, stjerne. jeg vil sige 2 pil op. 2 med pil op. Ja. Ja. Og hvorfor kommer du Jeg helt vil herop? sige, fordi at vi har hentet Mokoko, Mm. og vi har hentet Kotatski. Mm. De to. Og så synes jeg, at vi har fået lukket vores aftaler med, og det ved jeg godt, du siger, hvad jeg ikke må, med de gode spillere, Hatsiakos og Lopez. Ja. Og så trækker det mega meget ned, at vi har lavet Froholt gå. Og det er jeg helt enig i. Og vi ikke har formået at erstatte ham, må vel også trække ned. Enig. Og så Mads Ja. Emil, det er fint nok, at vi får ham, og han kan blive, det kan være, at han kommer til at gøre det rigtig godt, og han bliver en ny darling i en ny, vores gode ven Victor Fischer, ikke? Det må vi da Og håbe, at han kommer ind og brænder det af og er klar til en større scene. Det kunne da være fedt. Man kan også sige, han var i han hvert kan fald jo være glad. sådan en, han kan jo være sådan en late bloomer. Han får jo først sin debut og slår igennem i Silkeborg som 20-årig, som jeg lige kan regne ud. Det kan jo godt være, han har været 19,5 eller sådan noget. Så han kan jo godt være sådan en Michael Gravgaard-type, der bare kommer sent. Kan I ikke lige smide nogle stjerner hernede, så vi kan se, hvad I siger? Altså, der er 1 stjerne, der er 3 stjerner, der er 5 stjerner. Så lad os lige få nogle flere bud på, hvad I Jeg siger. siger Kås. Brian siger frem til salget 5, men efter salget 1. 5 ud af Ja, 5, godt. hvis vi vil beholde Froholt. Ja, tak. Okay, ja tak. Ja. Det vil jeg også sige, hvis vi havde beholdt Froholt, så havde vi heller ikke købt Mads Emil sikkert. Ej, nu skal vi skal ikke rante på ham, Mads Emil der. Han, men det er spændende, hvad man kunne have fået. Ja. Altså, jeg der var nogen, der sad og prøvede at regne på det der med, hvad har det her, altså salget af Froholt, Mm. hvad det har givet, og Champions League-tingene, og så hvad vi så har brugt af penge på Ja. hele det der transfer, ikke? Vi har brugt Ja. 22 millioner euro har vi brugt i alt i det her transfervindue. Og det er vel nogenlunde det, vi har solgt Froholt for, ikke? Passer det ikke meget godt? Jo, det tror Så det passer. jeg. Nu er jeg ikke så god til hovedregning, men ja. Så alt det vi kommer til at tjene i Champions League, det kunne man jo sjovt nok tænke, at der var nogle ejere, der gerne ville have pengene ud af klubben, ikke? Jeg det er tror, nok at ikke der rent. igen i år heldigvis bliver plads til en lille julegave til aktionærerne, som gør så meget skønt for vores klub. Altså forkæler os med fanzoner og træningsanlæg og så videre, så videre. Der skal nok lige blive en lille julegave. Kold Altså, øl. jeg vil sige, at den ligger, der er mange, der er en del, der er på en 3'er, men der er meget få, der er over det, og så ligger der nogle 2'er og nogle 1'er, så det er jo sådan et, kan vi godt tillade os at konstatere sådan et lidt mellemfornøjet transfervindue, vi har været igennem og ikke Ja. har styrket os i. Ja. Men jeg vil sige, hvis vi skal ende lidt positivt, så glæder jeg mig til, vi ligger stadig nummer 1, jeg glæder mig til at møde Brøndby ude på Pestegnen. Ja, det bliver efter kraftedeme landskampspausen. lækkert. Ja. Hvis vi vinder den kamp, så skal der gøre meget til, at
meget til at gøre, at jeg bliver i dårlig humør, vil jeg sige, Det er når klart. vi skal sende bagefter. Det er klart. Så Prøv at, vi havde jo lige, ja, og lukker baren på hjørnet. Tak, Jacob Hinds, for at tage den med os. Benjamin kommer med 3 stjerner. Jeg glæder mig også til at se det her hold. Jeg synes jo, Mokoko, han sagde jo, at han var på 80%. Jeg ved ikke, hvad han var på i Randers-kampen. Han var på 85 eller 90. ja, Men hvis han kan lægge på, og det kan han naturligvis, komme bedre ind i holdet og sådan noget, så glæder jeg mig da sindssygt meget til at se ham. Jeg er super glad for, at vi har fået en målmand, som virker som om, at man kan have ro i maven. Altså, han skal også nok begå nogle fejl, det gør vi jo alle sammen her i livet, men han virker som om, han er en klassekeeper og kan gøre det godt for os i rigtig mange år.